Og da jeg så fik at vide, at han gerne ville have, at jeg spillede rollen som Inger, og jeg fik et manuskript, så har jeg lige siden da været fuldstændig opslugt, fascineret, hovedbrudsagtig inde i den her kæmpe, fantastiske, udfordrende rolle. Bonjour, bonjour. Goddag, Ole. Jeg hedder Ellen, og det er min søster Inger. Dag, Inger. Og vores mor, hun skal ikke med, men det skal Vagn. Skal jeg ikke med nu? Jeg hedder Inger, og jeg er skizofren. Og det synes jeg bare lige, at I skulle vide. Inden vi lavede filmen, var vi jo så heldige, at der er en stor, varm familie, som bød os velkommen. Fik muligheden for at møde dem, som vi portrætterer i filmen, og havde en fantastisk aften sammen med dem. Og næste dag snakkede vi, og vi tog det op igen, og havde mulighed for at forstå den familie, forstå de vilkår og den, hvad kalder man det, den livsbetingelse, som de alle sammen er i. Fordi de har en søster, Marne Elisabeth, som siden hun var helt ung, har levet med en sindslidelse. Hvordan blev du så tosset? Det var nok, fordi jeg blev forelsket. Det var en, der hed Jacques. Han var meget ældre end mig. Men han var enormt god i sengen. Han havde... Christian, kom du tilbage. Kom så her. Nu. Det for mig at møde Marne Elisabeth, som Inger er baseret på. Altså, udover at hun var et fantastisk menneske at møde, altså virkelig godt selskab, så gjorde det også på en eller anden måde. Altså, det var ikke sådan, at jeg sad, altså jeg nød simpelthen bare at være sammen med hende, og jeg havde ikke noget med, jeg skal spørge hende om det, eller jeg skal. Jeg var simpelthen bare sammen med hende nogle gange, og tog farve på en eller anden måde. Så jeg har bestemt... Lad mig inspirere meget til Ingers måde at tale på, har jeg lad mig inspirere ret direkte af Marne Elisabeth. Har du brug for hjælp, Inger? Jeg vil godt kvæle dig. Kan du vente til efter maden? Ja. Vi har talt om det nogle gange, at vi har jo taget meget inspiration, men stadigvæk er Ellen, som jeg spiller, jo ikke Kirsten. Men hun er baseret på, og så har vi jo hele tiden været hjulpet meget stærkt på vej af Niels og den fortælling, han også gerne vil lave omkring sine søstre. Altså hun er jo en utrolig nuanceret karakter, og det er klart, at hendes sindslidelse er jo ligesom en vigtig brik i den person, og jeg gjorde mig også virkelig mange tanker omkring, hvad vil det sige? Fordi man kan sige, at skizofreni er jo et ekstremt bredt spektrum, og i virkeligheden siger det ikke særlig meget. Jeg smitter ikke. Så den sådan som etikette siger den jo ikke særlig meget. Men det er klart, den er en vigtig del af Inger, fordi hun ligesom har sin helt særlige måde at opleve virkeligheden på, og filtrere virkeligheden på, og relatere til andre mennesker. Ja, for vi skal ikke mangle noget her på turen. Jeg har masser af kontakter med. Det er godt at vide, Inger. Helt grundlæggende, så har jeg arbejdet med rollen, og med Niels, og med, vi har holdt en masse møder, og snakket, og let efter den her helt særlige balance, der er imellem smerte og humor, altså med tyngde og lethed. Som hele tiden, som filmen jo skal altså rumme, og som Inger også skal rumme. Altså det er, hvordan, det har været noget, jeg har tænkt allermest over, at finde den der balance, at Inger både kan være i scener, der virkelig har tyngde, og som beskriver det barske vilkår, hun lever med, men samtidig kan hun jo også være i nogle virkelig morsomme scener. Så det har ligesom været hovedprocessen for mig. Indimellem har jeg det okay. Og tit har jeg det rigtig dårligt. Ja.
og jeg håber, vi får en god tur. Altså, jeg har aldrig følt, at det var, altså, at jeg tog rollen med hjem, eller hvad man skal sige. Jo, jeg tager den, altså, det kværner, og jeg har også ligget, altså, det er også det, at i alle de uger, vi har optaget, jeg har ikke oplevet en aften, hvor jeg er gået i seng og har tænkt, nu skal vi lave de fire scener i morgen. Jamen, det ved jeg godt, Grunet. Det har hver aften været, ej, hvordan skal man spille den? Man kunne gøre sådan, og man kunne gøre sådan. Så på den måde, men det er jo ikke rollen, jeg har svært ved at lægge af mig. Det er selve arbejdet. Men det rent fysiske i Inger. Fordi jeg fandt en måde, hun er i sin krop på, som vi også havde mange snakker om, Niels Arden og jeg, og som altså endte med en sådan lidt ludende holdning. Og det kan godt være, at jeg kan lægge rollen væk og gå hjem, men det kan min krop jo ikke. Så hold kæft, hvor var jeg til mange behandlinger, og havde hold i nakken, og de blev støvet op, både i Frankrig og i Aarhus, og alle steder, vi filmede. Ja. Du var god til at finde. Der er en skide god en her, har jeg. Vi finder lige nogen. Ja, der var Ja, vi skulle rettes ud. Vi har også siddet i en bus i rigtig, rigtig lang tid. Altså, jeg fik jo en halv hofte dysplasi, ikke? Som jeg stadigvæk skal bearbejde og have ordnet. Jamen, altså, Skulle vi melde det? Jeg har siddet i en bus i 5 uger. Ah, det har vi jo ikke. Men altså, ja. Men det kan jeg simpelthen sådan godt forstå, at du har haft virkelig, virkelig ondt. For det var hårdt at gå med en rund ryg. Ja. Din søster er fuldstændig utilregnelig. Nu stopper du, far! Nej!